Når jeg arbejder med lyden, så søger jeg en eller anden kerne, som begejstrer mig. Ikke? En kerne af lyd, som siger, her har vi noget, som virkelig er interessant i sin en grundessens. Ikke? Og så kan det selvfølgelig udbygges og blive meget komplekst. Men jeg søger altid lige en grundklang. Det er tit det komplekse, der inspirerer mig, når jeg går i gang med at skrive musik. Altså en voldsom klang, som er måske svær ligesom at skille ad, eller et rytmisk forløb, der er virkelig komplekst, eller en tonerækkefølge eller sådan noget. Så det starter tit med ligesom en klump af information, som jeg så bliver fascineret af, og så sorterer jeg den. Ikke? Det kan jo også være noget, man har hørt, ikke? Og så tænker man lige, den der lyd der, det bliver nødt til at tage op, jeg må gøre noget ved det, ikke? Altså, det kan det også være. Men det er tit materiale, der interesserer mig. Tal, altså, jeg arbejder meget med tal og skriver alle mulige tal op, altså som så er rytmer, kan man sige, eller rytmiske inddelinger, og det inspirerer mig også. Det hele bygger jo på ideen om, at den her musik, den har verden brug for. Det er jo så ikke sikkert, at der er nogen, der er enige med mig, men jeg er nødt til at have det mål hele tiden. Fordi ellers så kunne jeg lige så godt lade være. Så vil jeg hellere bare spille, ikke? For jeg elsker også at spille musik. Men det er det, der handler om at skrive for mig. Det er troen på, at det er helt særligt, det her. Det er for meget her nogle gange. Jeg synes ikke, det gør så meget, at man hele tiden leder efter noget nyt, og måske har en periode, hvor man måske ikke rammer noget, og så prøver så omtænke sig selv hele tiden. Det synes jeg er vigtigt, at man ligesom prøver at omtænke det, man laver. Så man ikke hele tiden falder tilbage til automatik, og det er noget farligt noget. Jeg kan sige, om det er bare det her, det kan jeg virkelig godt lide. Det gør jeg bare igen, ikke? Puls og rytme betyder ekstremt meget for mine tanker. Det gør det. Det er nok altafgørende. Men rytme og puls er også en klang, ikke? Så selvfølgelig så er det bredere end som så. Det er ikke bare to slag, kan man sige. Men ja, jeg lytter til rigtig meget forskellig musik, og også inden for den rytmiske genre. Og jeg kender også folk, som synes, at mine værker har en klang eller en lyd, som minder dem om det, de ellers hører af rytmisk musik. Jeg grubler hele tiden over mængden af kompleksitet, altså hvor tykt og komplekst skal det være. Ikke? Det ligger jo meget på sinde. Og det har også noget med at gøre, at det materiale, jeg genererer fra starten, det er som regel meget komplekst. Altså mange lag og mange rytmiske celler og mange strukturelle komplekse ting, ikke? Som jeg på en eller anden måde ligesom skal sortere i og finde det, jeg gerne vil. For, altså det er jo noget med, at hvis det bliver for komplekst eller overlæsset, så mister jeg meningen i det, jeg har gang i. Så det er hele tiden en hård, fin balance. Jeg er bare bekymret for, om den er for kraftig nu. Jeg tænker også partituret og stemmerne som ikke en sandhed, men ligesom det er kommunikationen med musikerne. Ikke? Jeg møder ikke bare op og siger, spil i den der C7, og så gør du lige det der på 4-slag. Så på den måde, så er jeg jo klassisk komponist. Om end det måske klinger anderledes end så mange andre. Så skal jeg lige høre niveauet på den der næste. Det er stadigvæk mit mål den dag i dag, ligesom at forsøge at lave noget, som en dag ligesom vil blive anset som være skelsættende. Så altså fuldstændig 100% kompromisløst. Og i det ligger der jo også muligheden for at fejle, altså for at lave noget, som måske ikke rammer noget. Men hele tiden et forsøg på at nå ud et sted, hvor der ikke andre, der har været.